God aften alle sammen, og velkommen til den her video. Her i aften vil jeg gerne vise jer, hvad for noget outfit jeg skal have på i morgen. Fordi jeg skal nemlig til Aarhus i morgen sammen med mine forældre. Og vi skal bare have en hyggelig dag i morgen i Aarhus og det. Og nok købe nogle julegaver og kigge i butikker og det. Og så på et tidspunkt, så skal vi ud og spise noget lækker frokost og det. Og så kommer min faster også, nemlig, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så nu vil jeg gerne vise jer, hvad jeg har tænkt at tage på i morgen, nemlig. Tada! Det er det her, jeg har tænkt på, at jeg skal have på i morgen, når jeg skal til Aarhus med mine forældre. Så jeg synes, det er i hvert fald meget pænt at tage på i morgen, når jeg skal det, synes jeg. Så har jeg fundet lidt forskellige, jeg kan have på i morgen. Den her nejlak, den har jeg tænkt mig at tage på i dag, inden jeg går i seng, nemlig. Og så har jeg øjenskyggen, der vælger den grå heroppe, nemlig, at tage på, nemlig, tænker jeg. Det passer nemlig til tøjet, nemlig. Og så har jeg de her helt nye øreringe, som jeg købte i Netto. Dem glæder jeg mig godt nok til at have på, og sådan noget der, og prøve at se, hvordan det er at have dem på, og det. Ja, og så skal jeg jo selvfølgelig også have en mascara på, som der passer, eller ja, passer til øjenskyggen, og det hører med, når det er mig. Fordi jeg kan godt lide at have makeup på, det kan jeg rigtig godt lide at have. Så jeg kan både godt lide at have makeup på, og så kan jeg også godt lide at have smykker på, og det. Og så har jeg så tænkt på, at jeg laver sådan nogle slags herude i siderne, og det. Begge sider af det, fordi det plejer jeg nemlig også godt kunne lide faktisk også at få lavet og sådan noget det. Så ja, jeg glæder mig bare helt vildt meget til i morgen, når jeg skal til Aarhus med mine forældre og det. Og se min faste også nemlig, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Hej hej.